Axel er navnet på denne lille dreng, der sidder og læser. Han bliver også kaldt for en duksedreng. Axel sidder og læser og læser. Han er nemlig blevet låst inde på skolen. Han er en rigtig bogorm. Axel har noget, han gerne vil fortælle os. Jeg håber snart, jeg er færdig med alt det 5. Nu skal jeg tisse! Axel smutter på WC. Axel tisser og tisser. Han synes, det er dejligt at komme af med alt væsken. Det er sørme en ordentlig omgang, han kommer med. Axel trækker i toilettet. Så blev Axel færdig. Axel savner sin far og mor, så han bliver nødt til at finde en udvej for at komme hjem. Axel har en mulighed. Det er spøgelsesgangen. Axel åbner døren til spøgelsesgangen med et stort smil på læben. Axel ser super glad ud. Han kommer ind, og døren lukker sig med et stort smæk. Axel fik et stort chok, da døren lukkede sig. Axel vendte sig hurtigt rundt. Oh no, hvad er det? Axel så meget mistænksom ud. Hvad må det kunne være? Axel gik hurtigt ned til døren og prøvede på at åbne den, men den var låst. Han hev og smættede. Axel satte sig ned for at græde. Han var brudt helt sammen. Hvad skulle han gøre? Der var ingen udvej, kun den anden ende af spøgelsesgangen. Axel græd. Mor. Axel kunne simpelthen ikke lade være med at græde, men pludselig så han noget foran sig. En sort skikkelse. Det var ikke et hvidt spøgelse, det var et sort spøgelse. Han spurgte. Hvem er du? Han fik et svar. Axel bønfaldede det store, sorte spøgelse. Dræb mig ikke, Shimarashira! Axel var skræmt. Axel blev så bange, at han løb alt, hvad han kunne ned til den anden ende. Han kom ned til den anden ende. Axel havde så meget fart på, da han kom ned til den anden ende, at han simpelthen faldt forover og faldt ned ad trappen. Au, min numse! Skreg han. Axel lå dernede på gulvet. Han rejste så hurtigt op, da han så spøgelset foran sig igen. Hvordan kom det mon så hurtigt ned til ham igen? Tænkte Axel. Det er der ikke noget svar på. Axel skreg. Gør mig ikke noget. Axel var så skræmt. Pludselig trak det sorte spøgelse et bordtennisbat op og stak ham lige i hjertet. Jeg elsker bordtennis. Axel mistede balancen og faldt hurtigt ned på gulvet. Spøgelset trak bordtennisbattet ud af ham og stak det ind i hovedet på ham. Spøgelset gik ud af døren. Men hvordan? Den havde jo været låst. Ingen vidste hvordan. Måske havde spøgelset magiske kræfter. Kan jeg vide, hvad der skete med Axel? Det er der ingen, der ved.
Fortsættelse. Lavet af Axel Frost. Anita Hansen. og Christina Platte Jebsen.